det kan være, at vi også skulle tage sporet og gå lige ned forbi den. Det ser ud som om, at det har været brugt flere gange før. Jeg kan ikke huske, at jeg har kørt den vej. Men der har været kørt af det flere gange. Ærgerligt, at jeg ikke tog kikkert med. Det er information. Ja. Yeah.